En skurk forsøger at stjæle julemandens gaver. Han vil nemlig selv være julemand. Hver gang skurken er tæt på sit mål, mislykkes det. Julemanden flytter til et nyt sted med gaverne, fordi han bliver advaret af Rosa, skurkens datter og julemandslærlingen Fritz Erik. Skurken har set i sin julemandskikkert, at julemanden har ondt i maven. Han udnytter julemandens svaghed og optræder som falsk læge. Julemanden går i fælden, men netop som han røber sig, sprænger lægeinstrumentet, og skurken hører ikke svaret. Som julen nærmer sig, bliver skurken mere og mere desperat. Mens alt dette foregår, sker der noget mellem de to unge, som ingen kan forklare. Og julemanden er flyttet til et nyt sted i Kolding. For pokker, hvem har du brygget det sprøjt? Jo. Smager jo godt. Har jeg virkelig brygget det? Bare nu kan tåle, det smager så godt. Jeg vil være julemand. Kom nu. Jeg bliver jo ligefrem i julehumør. Nå. Julehumør eller ej. Vi må videre. Det er Rosa. Helt heldig handkat. Forstyrrer du nu igen, din far? Se en opdragelse. Føj! Jamen, du har selv opdraget mig. Hvad? Vi skal ikke gå i detaljer nu. Kan du ikke bare lade den julemand være i fred? Nej. Jeg vil være julemand. Jeg vil. Hvorfor? Fordi jeg passer det selv. Eller bliver passet et andet sted. Nej, nu så jeg ikke, hvor han kom fra. Jeg vil være julemand, jeg vil. Aha. Nu kommer vi. Jeg får en idé, som lyn fra en kop varm suppe. Jeg har det. Åh, nej. Nu er den gal igen. Åh, nej. Følsomand, du skriver det sædvanlige i beregningen. Hej. Hej. Wow!
Nej. Ja, du er julemanden. Hvem? Julemand? Ja, selvfølgelig. Vi har fået en anmeldelse af et tyveri. Tyveri? Hvor frygteligt. Ja, af julegaver. Jamen ved den hellige jul. Hvor frygteligt. Jamen, det er jo mine gaver. Ja. Hvad gør jeg her, politibetjent? Fortæl mig, hvor de er. Jamen, det kan jeg ikke, for det er hemmeligt. De skal fortælle mig det. Hele den hellige handkat, de skal fortælle mig det nu. Skal jeg det? Ja. Hele den hellige handkat, fortæl mig det nu. Fortæl mig det. Kom, vi må efter ham. Julemand, vi må efter ham. Efter hvem? Ja, efter betjenten. Det er jo ham, der er skurken. Ja, det er min far, der vil stjæle gaverne. Jamen, hvilken forskrækkelighed. Hvad har jeg dog gjort? Hvad skal jeg gøre? Du skal løbe. Ja, kom. Kom. De bliver så ked af det, hvis ikke der er gaver under træet i morgen aften. Du, far, skal jeg ikke hjælpe dig lidt? Jamen, lille hellige handkat. Endelig fornuftigt ord for dig. Jamen. Kom over og hjælp med at bære gaver ud. Hvad er det? Flyt jer! Jamen, det var bare mig, der tabte noget. Lille hellige handkast. Der var jeg godt, at min lille nervøs. De smager sådan godt. Hvad foregår her? Du er ved at stjæle julegaverne. Ved hele den hellige julekat? Stjæle julegaverne? Jamen, hvad tænker jeg da på? Hvad stjæle alle børnens julegaver? Hvordan kunne jeg da finde på det? Og lille Rosa, hvor er du dog altid sød ved din gamle far? Hvor langt det er, tror du, det der juleglæde, det virker?
Det ved jeg ikke, søde Rosa. Måske en års tid. Han fik i hvert fald en overdosis. Åh, nej. Jeg er bange for, at jeg ikke kan holde hånden sådan heller ikke. Ja, ja. Nu er alting godt. Rosas far har lovet at hjælpe med julegaverne. Men nu skal vi ikke glemme børnene på rådhuspladsen. Så nu smutter du ned til børnene, Fritz Erik. Rådhuspladsen? Hvor er det nu? Det er den vej, Fritz Erik. Tak skal du have, søde Rosa. De er nu søde, de to. Vi ses! Ja. Farvel.